I gamle skyldfri gift i Helligånds. Den skyldfri er? Det er selvfølgelig min søster. Hun var i krig vidt over det hele. Og så er hun mørder. Ja, mørder. Alfred havde blåt tøj og gule handsker og sorte rande under øjnene. Noget så nice. Præsten talte så pænt, og han sagde noget om, at han, der havde både døft og konfirmeret skyldfri, var så glad for at ægte hende til hendes mand, altså på grund af den ungdom, der rørte sig i hende. Ja, det sagde han, ja. Og han talte så pænt. Men både mor og Alfreds mor, som der hedder fru Portør Eriksen, de grej. Og tante Dagmar og tante Alexandra, de grej også. Og Grete græd, og Nete græd, og de græd, og en grå. Men tante Betty, hun græd ikke, men det havde hun nu sagt i forvejen. For hun skulle have det her sorte på vipperne, og så kan det jo ikke nytte noget at græde. Men de andre, de græd også mere end nok. Mest mor. Hun græd og græd og græd, men det var ikke, fordi hun var ked af. Nej, for bagefter, da det hele var overstået, så hørte jeg selv, hun sagde til præsten her, pastor, og sagde hun, de var himmelsk. Jeg har aldrig i livet hørt noget lignende. Aldrig. Ikke engang til mit eget bryllup. Men det var jo også under noget andre omstændigheder. Herre pastor, sagde hun, jeg har aldrig i livet følt mig så lykkelig, som da jeg sad og lyttede til de velsignede ord, der fløj ud af herre pastorens mund som skidt fra en spædekat. Det var helt løgn. Nå, men så var det bal forbi. Og så tog vi altså hjem til os i Kanikkestræde, og brudeparret, de tog for mig selv. De skulle hen og skydes af kanonfotografen. Og far og mor og mig og så Hulda, vi gik sammen. Mor sagde noget til far om, at nu kunne han da snart lukke sine øjne roligt. Men det hastede ikke, sagde far. Det vigtigste var, at Alfred, at han havde holdt sine øjne lukket til skyldfri, og han var kommet vel ud af Helligånds. Og så blev mor så gal og sagde, at folk måtte være sko og ryge den kål, de selv havde plantet. Og så kom vi hjem, og tante Dagmar og tante Alexandra og onkel Frederik stod i opgangen og ventede. Og far havde glemt nøglerne i de andre bukser. Og så blev mor gal en gang til. Men så sagde far, at det var hende selv, der havde krævet, at han skulle skifte bukser. Og så tag og luk protesen, at der ikke slipper falsk træk ind, sagde far. Nå, men vi kom jo igennem døren til sidst, for så opvede han jo, han havde nøglerne alligevel. Og så blev mor gerne en gang til. Klokken 6, så var de der så alle sammen, og så skulle vi spise. Vi er dækket både i stuen og i soveværelset, og vi havde lånt to stole ovenpå og to hos Nielsens overgården. Der var alligevel to for lidt. Så blev mor gal ikke godt. Men så fandt tante Bessie på, at bruden og brudgommen skulle sætte i sengen. Ja, det kunne der vel være nogen, de sagde hun. Og ved siden af sad far og Alfreds mor, fru Portør Eriksen, og hans tante fra Sverige, som er døvstum. Ja, rigtig døvstum. Og så oven i kød på et fremmed sprog. Det er jo ikke nemt. Men der, hvor manden skulle sidde, der var der ikke noget i vejen. Nej, men hun havde godt af, hvis hun kunne få det ned, sagde far. Så var mor gav en gang til. Hun spiste to gange suppe, Alfreds tante. To gange fisk i marinese, fire stykker steg og 11 kartofler og rødkål og sovs og is og overflødeshorn og kaffe og vriks og vrøvl, som hun hele tiden dyppede i fars kop. For hendes egen dem var for lille, men det var også en af dem over fra Nielsens overgården. Men ellers gik det hele smadret godt. Og der blev holdt taler. De talte alle sammen. Ja, undtagen Alfreds tante fra Sverige, altså. Hun blev jo ikke med sludder. Og far sagde, at han ville håbe og ønske, at de to på sengens ægteskab måtte forme sig ligesom hans og mors. Og tante Bessie viskede sådan, så alle kunne høre det. At det synes hun slet ikke var pænt af far at håbe og ønske. Og så blev mor gal en gang til. Og hun sagde, at tante Bessie skulle bare passe sin egen næringsvej. Eller hvad det nu hedder. For alle vidste da, at det var tante Bessies skyld,
at tante Besses mand var død af mavekatar, fordi hun altid skrædede smøret sådan, at der næsten ikke blev noget tilbage af brødet. Og så fik tante Besse røde pletter på kinderne, og så glemte hun helt det sorte på vipperne. Det er ikke sandt, at han døde af mavekatar. Aldeles ikke. Er det vel sandt, her på Tøj Eriksen? Det var jo på deres afdeling, og jeg blev enke, ikke? Råbte hun over bordet til alt forsvar. Nej, nej, sagde her på Tøj Eriksen. De kan være ganske rolige, lille frue. Deres mand døde af nyresten. Du kan selv høre, sagde tante Bessie. Værsgo, nyresten! De sagde alle sammen, han døde af mavekatar, sagde mor. Men så rejste her portør Eriksen sig op og sagde til mor, ærede frue, sagde han. De kan fornærme mig, sagde han. Men hvis de fornærmer min fore, sagde overlægen, som tog afdøde under behandling, fornærmer de mig. Og fornærmer de mig, må jeg forlade hele selskabet. Men det siger jeg dem. Det var nyresten. Og ikke mavekatar, for når overlægen behandler en mand for nyårsten, så dør manden af nyårsten. Fast der. Nå, men så blev der fred igen, for det sagde fru portør Eriksen. Hun sagde, at vi skulle ikke opføre os som dette hersens. Og så holdt her portør Eriksen fred. Og mor hjalp tante Bessie at gnide det sorte af kinderne, og så bad mor gæsterne forlægge præsidenten til de frastødende lokaler, mens bordet blev taget af. Og far sagde, at mor bare mente, at de skulle gå i gården, mens ølkafferen blev fjernet. Og det havde de bare gået af. Da vi så alle sammen var samlet igen, så dansede brudeparret brudevalsen. Ja, altså, bruden dansede med onkel Frederik, for gommen var den eneste, der kunne spille klaver. Og så skulle de afsted jo på bryllupsrejsen. De skulle til Høng. Og vi havde alle sammen poser med havregryn, som de fik lige i hovedet, som egentlig skulle have været fyldt med risengryn. Og det var noget lille det allersjoveste. Og Skyldfri, hun kyssede os alle sammen, og tanterne spurgte, om hun glædede sig. Og det sagde hun, at hun gjorde, for hun havde jo aldrig nogensinde været i Høng.